Vi starter med bilag 2, og her skal jeg så vise, hvordan man opstiller en resultatopgørelse, en balance, og derudover skal jeg vise 5 registreringer om, hvordan det er, man sådan skal kreditere og debitere. Og jeg har så valgt at starte med bilag 2, hvor der virksomheden køber en bil. Her krediterer man 150.000 kroner for kassekreditten, og de bliver så debiteret op i punktet biler, som vi kan se her. Det gør man så fordi, at punktet heroppe biler, det stiger i værdi, fordi du køber en bil hjem. Godt, og vi har fået at vide i opgaven, at det skulle være kassekreditten, at penge de blev trukket fra. En bogføringsregel, det er også, at man aldrig nogensinde må debitere uden at kreditere, fordi der skal være en form for balance. Yes, så har jeg valgt bilag 8, og her i er beløbet, det er 1.170.000 kroner. Og de her, de skal så debiteres, og dem får vi først debiteret fra varelager, som man kan se heroppe. Der. De bliver så først debiteret herfra, og så krediteres de nede i leverandør af varer og tjenesteydelser. Lige her. Og man sætter det her 8-tal herude, fordi det er bilag 8, og fordi der rigtig tit er mange bilag, så er det nemmere at holde styr på. Det næste punkt, det er bilag 11. Det er lige der. Her bliver det så krediteret 830.000 kroner for kassekredit, og de kommer så herover, hvor de så bliver debiteret, fordi de jo også skal have noget betalelse, de her leverandører. Så har jeg valgt bilag 16. Den kan du også se her. Der krediteres de der 50.000 kroner for kassekreditten, og de så skal så betales op til bilers driftomkostninger, som man kan se heroppe. Yes. Der var bare. Her bliver det så debiteret. Så har jeg valgt bilag 18, som man også kan se hernede. Der er det så 200.000, så med at gøre, at de bliver så krediteret herover fra kassen, og de bliver så debiteret til ejerens privatforbrug, som vi kan se her. Og privatforbruget, det dækker over løn til ejeren selv, og mad og rengøringsartikler osv. Og man kan så finde flere oplysninger om, for eksempel, hvad det her det er, og hvorfor det er det. Det kan man finde inde på Systime. Så går vi videre til resultatopgørelsen. Den har vi set her. Og her har vi så taget de her tal ind fra vores saldobalance, som vi har her. Yes, dem tager vi herindfra. Og så plusser vi så dem til sidst her, hvor der vi så får 860.000. Og alle de her tal hernede, dem skal vi bruge i vores resultatopgørelse. Og her får vi så vores afskrivninger for år 4. Dem finder vi ved at også tage ind fra saldobalancen. Det her, og så plusser vi dem sammen, hvilket så giver 50.000 kroner. Fordi alle tallene er i 1000. I resultatopgørelsen, den har vi lige her. Der er det meget simpelt. Du kan bare se herude. Her står der nettoomsætning minus vareforbrug. Og her har vi så beløbene, og ved at minus de to, der får du så din bruttofortjeneste. Det tal, det minuser du igen med de kontante kapacitetsomkostninger, som vi jo så har fundet heroppe. Ups, de er lige der. Det var vores kontante kapacitetsomkostninger. Dem minuser vi med igen her. Og så finder vi så vores indtjeningsbidrag. Og det gør vi hele vejen ned indtil da vi så får årets resultat. Og årets resultat, det skal vi bruge ind i vores balance. Så kommer vi så til balancen herinde. Der har jeg også skrevet herude, at man kan finde de her tal ude i bilag 1 og i bilag 18. Ja, så der har jeg også fundet de her tal. Og så har jeg fået de her 75.000 kroner ved at minus de her to. Og de her, dem skal jeg så plus med vores overskud, som vi fandt i året. Altså det er årets resultat, som vi har her. Det er jo de 255. Så det er 255 plusset med de 75, og det giver 330. Så har vi gjort det helt sammen herude, hvor der vi har tallene ind fra saldobalancen, minuser den og får den bogførte værdi, som er 120.000 kroner. Driftmateriale gør det hele sammen igen, og der får vi også den bogførte værdi af driftmateriale og inventar. Hernede, der har vi jo så fundet driftmateriale og inventar, fordi vi har udregning lige her, det var den bogførte værdi, den indsætter vi bare, og resten af tallene, de bliver bare
indsat inden for saldobalancen. Det giver så 1.060.000 kroner. Herover med egenkapitalen, den har vi også fundet, den har vi jo regnet ud heroppe. Det er der egenkapital ultimo. Den har vi regnet ud, så den indsætter vi også bare. Og så de langefristede lån og resten af de her tal, dem har vi også fundet ind i saldobalancen. Og det giver jo så det samme, hvilket er godt, fordi der skal være balance i tingene.